skeptisk til at starte med omkring at smage det her bubble tea? Jeg tror, det var boblerne, der gjorde det. Ja. Og så bare ordet. Bubble tea. Bubble. Ja. Ja. Du vidste ikke helt, hvad det var? Nej, jeg tænker som te og så bobler. Og så tænker jeg... Hvad med nu, når du har smagt det? Det smager det godt. Det var godt. Var det noget, du kunne købe? Var det noget, du kunne tænke dig at købe, hvis du engang tænkte på det? Du var hernede? Ja, fordi også når de siger, at det er sundt, altså der er ikke sådan... Man kan godt tro, det er så meget sukkerstas, men det er det, som vi siger, det ikke er det ikke, så det kunne jeg købe. Det var meget sjovt at prøve det. Ja. Først da vi kom ind og præsenterede, vi må godt tænke os at lave et event sammen med dig. Hvad var din første tanke omkring det? Min første tanke omkring det... Jeg var ikke lige forberedt på, at det kom med. Men det er det, når vi kom der og fortalte, at det var noget, nogle bolde nede i åen, at det er en af de mange gode idéer, man har hørt. Og jeg tænkte egentlig ikke så meget videre over det til Mathias at komme ned. Og snakke videre over noget af det kunne ikke være meget sjovt at lave det her event. Og hvad med sådan, i processen, dagene op til eventet, processen der, hvordan har du følt samarbejdet mellem os har været? Har du manglet noget, eller? Nej, det var lidt hektisk til sidst, men det eneste jeg måske havde manglet, det var, at det her event på Facebook, det var godt nok før. Det er det, jeg synes, det var manglet. Ja. Ellers så har alt andet materiale jo ikke været plads nogen interesseret, vil jeg sige. Ja. Selve eventet, hvordan synes du det forløb? Under omstændighederne, så synes jeg, at vejret og mennesker var jo lige frem her, altså så meget open by night, som vi forventede, der var der jo heller ikke. Og vi fik delt 400 prøver ud og næsten 1000 flyer, så synes jeg, det var imponerende. Og præsterede det ikke nok, vi kan fri nok med mennesker til selve konkurrencen. Og altså, vi kom jo også ud til en hel menneske med en masse flyer, som er det her byens bedste. Ja. Nu her, dagene efter, ugen efter, hvad har du både haft overvejelser omkring det her, når man ser tilbage på det? Ja, vi skal da helt sikkert have et event med igen for alle siderne, og vi kan også se på vores Facebook-profil, at vi er stige mest i likes over så kort periode. Når du siger, at du har lyst til at holde et event igen, hvis nu at næste år der kommer et hold fra vores skole igen og tilbyder at holde et event med dig, var det noget, du ville være interesseret i? Det vil komme an på, hvad forventninger der vil komme fra skolen af, og hvad de har i tankerne. Det er ikke noget afvist, men det er heller ikke noget kraft. Altså, det kommer an på, at de kommer med at oplægge til mig. Så hvis deres oplæg og idé var god, så ville du... Ja, det kunne vi nok godt finde på. I hvert fald overveje det, ja. I forhold til, hvordan vi har arbejdet, synes du, vi har været professionelle nok? Synes du, vi har styr på tingene? Eller hvordan du ser på det? Jeg synes, der har været styr nok på tingene, og det har jo ikke også været professionelt hele vejen igennem, i hvert fald de grafiske dele, som jeg har fået fra. Altså, det var jo ikke andet end at spille tryk. Der var jo næsten ingen problemer. Og altså, vi har jo diskuteret frem og tilbage med idéer, at vi snakker om t-shirt, hvor jeg kommer med en idé, vi har sikkerhedsliste i stedet for det, vi skal have mere opfyldt. Så har der har også været god kommunikation, både på dansk og på